og velkommen til ProTech Danmark. Jeg hedder Thomas Tønnesen, og i dag er jeg begejstret for at kunne byde jer med indenfor i vores helt nye lokaler her i Kolding. Så kom med! Selvom vi har rigtig mange år på banen, så ligger vi bestemt ikke på den lade side. Og vores helt nye lokaler her i Kolding, de er bare et bevis på, at vi er her for at blive, og vi vil fremad. Velkommen indenfor. Vi starter her med vores salg og administration. Det er her, du bliver mødt, når du ringer og skriver til os i første omgang. Vi har rigtig mange års erfaring, og vi sørger for at hjælpe dig videre i din rejse inden for både 3D-print og 3D-scan, og hjælper dig med at finde den rigtige løsning. Og her er dem, der sørger for, at vores kunders maskiner de altid kører, og det vi leverer, det er helt i top. Vores teknikere. I Danmark har vi 2, i Sverige har vi yderligere 6. Så vi har 8 teknikere i Norden, og det er en af de primære grunde til, at ProTech er den førende forhandler i Norden. Men det er det her, det drejer sig om. Vores 3D-printer. Vi har vores Ultimaker S8, det er den nyeste Ultimaker. Vi har vores Stratasys FDM. Vi har vores Stratasys PoleJet. Her i Kolding vælger vi at vise Stratasys F123-serie, som er super driftsikre, lette at håndtere. En rigtig god all-round FDM 3D-printer for dem, som har behov for noget, som bare fungerer. Vi har vores Stratasys J35, som er en multimateriale 3D-printer for Stratasys, så vi kan både printe blødt og hårdt i samme print. Udover de maskiner, vi har her, så har vi mange flere i vores showroom i Stockholm. Og udover det, vi viser her, så har vi også Shining 3D-scannere. Der lander snart en her på kontoret i Kolding også. Og vi har Exact Metal 3D-printer. Så kom endelig forbi, få en snak om mulighederne med professionel 3D-print og scan. Vi er altid klar til en snak. Det er ProTech Danmark. Det er erfaring, det er et stærkt team, og maskinerne og teknologien til at levere. Tak fordi I fulgte med. Vi ses derude.